Vi er på vej ud til Dorte Palmqvist ude på Bispebjerg Hospital, hvor hun er overlæge på det, der hedder GIF-linjen. Okay, grunden til, at jeg overhovedet er på vej ud til Bispebjerg Hospital, er fordi Annika, min medvært, lagde den her artikel på mit bord. I artiklen skriver Berlingske, livsfarlig tendens ser mere udbredt ud end nogensinde før. Antallet af anmeldelser om drug rape i København har aldrig været højere end nu. Jeg kiggede lidt nærmere på tallene og så, at der alene i november måned sidste år var mere end 70 opkald til GIF-linjen. Og det var for folk, der mistænkte, at de var blevet drugget. Det tal kom ret meget bag på mig, og derfor så har jeg sat mig for at undersøge, hvad der bliver gjort ved det her problem. Og ikke mindst, hvad man kan gøre, hvis man selv er blevet drugget, eller ens ven eller veninde er blevet det. Lad os starte fra bunden. At blive drugget betyder, at man uvidende eller ufrivilligt har fået stoffer i sin drink. Drugging sker med mange forskellige stoffer. Det har faktisk ikke været til at finde en officiel statistik over, hvilke stoffer der oftest er tale om. Helt overordnet opdeler vi stoffer i tre kategorier. De sløvende, de stimulerende og de hallucinogene. Og der er forskel på, hvordan de påvirker kroppen. Sløvende stoffer eller downere sætter centralnervesystemet i slow motion og gør dig afslappet. Det kan eksempelvis være stoffet GHB, populært bare kaldet fantasy. Det kan blandes i en drink, uden at det kan smages, og det kan derfor nemt kamufleres. Og i større doser kan det give pludselig bevidstløshed. Stimulerende stoffer, eller uppere, stimulerer logisk nok dit centralnervesystem og får det til at arbejde på fuld tryk. Det kan for eksempel være ecstasy, et syntetisk stof, der også kendes som MDMA. Det har en opkvikkende virkning, og det kan give en følelse af åbenhed og kærlighed over for andre. Ved høje doser kan det give dehydrering, forhøjet legemstemperatur og forstyrrelser af hjerterytmen. Hallucinogene stoffer giver en rus med kraftige forvrængninger af sanseindtryk og tankegang. Nærmest en slags psykoselignende tilstand. Ketamin er et af de hurtigst virkende hallucinogene stoffer, og virkningen kan komme allerede 5 minutter efter indtagelse. Stoffet er oprindeligt et bedøvelsesmiddel, men det kan også få dig til at se ting og høre lyde, som ikke findes i virkeligheden. Kroppen kan blive følelsesløs, og pulsen kan blive forhøjet. Og så kan kropstemperaturen stige, så man kan ende i livsfare. GIF-linjen er en landsdækkende telefonrådgivning, som man kan ringe til, hvis man mistænker, at man er blevet forgiftet. Og det kan altså både være, hvis man har fået spist nogle svampe, eller hvis man har været i kontakt med nogle kemikalier. Men så kan det selvfølgelig også være, hvis man mistænker, at man har fået rusmidler. Hvis vi kigger på tallene, er antallet af henvendelser til GIF-linjen fra personer, der mistænker at være blevet drugget, steget markant. I 2015 var der 95 henvendelser, og i 2021 314. Og det lavere antal henvendelser i 2020 hænger med stor sandsynlighed sammen med coronanedlukningen af nattelivet. Jeg er ret sikker på, at det var herinde i 2020, vi skal mødes med GIF-linjen. Jeg tror, det er her. Hej, Dorte. Hej, goddag. Vi skal lige have sat den her mikrofon på dig. Der har vi sygeplejerske Nicoline. Ja. Hun sidder og tager opkald, når både borgere og sundhedspersonale ringer ind til GIF-linjen. Og hun er specielt uddannet toksikologisk sygeplejerske. Det vil sige, at hun ved noget om forgiftninger i det hele taget. Okay, og hvad er det så for nogle symptomer, som dem, der ringer ind, de beskriver? Man kan dele det op i to grupper. Den ene, det er folk, der efter de kun har fået få drinks, føler en anderledes beruselse, end de kender. Og de bliver mere og mere bevidsthedspåvirket. Mange af dem har hukommelsestab for resten af aftenen. Den anden type, der har de ageret anderledes, end de plejer. De har været mere udadvendte, de har været mere udadreagerende, de har måske været aggressive og har haft lyst til at slås, og deres venner kan slet ikke kende dem. Hvis nu situationen er så slem, at patienten skal hentes med en ambulance, hvad er det så, der sker? Så kommer de i første omgang over på akutmodtagelsen, ja. Og de værste tilfælde vil der være behov for, at de bliver indlagt på intensiv. Vil det være muligt, at vi kunne tage over på intensiv og se noget derover? Det tror jeg godt. En af de organisationer, som GIF-linjen har arbejdet sammen med for at forebygge og sprede information om drugging, er Antidote Danmark. Det vi kan gøre ude på klubberne og på spillestederne, det er at klæde personale på til, hvilke stoffer der er derude, hvordan en overdosering ser ud. Hvis benene lige pludselig går under en gæst, hvis man er ukontaktbar, eller har ingen eller unormal vejrtrækning, det kan også være blå læber, blå negle, så er det alvorligt, og så er det straks 112. Hvis der er tale om hjertestop, og man siger hjertestop, så bliver der også trykket på knappen til hjerteløberne. Hjerteløberne er frivillige folk, der kommer ud med en hjertestarter. Hvordan kan de gøre bedre plads til ambulancen? Ambulancefolken vil gerne hurtigt ind og hurtigt ud fra stedet.
Hvad er det så, I kan gøre herinde på intensiv, hvis I måske ikke ved, hvad det er for et narkotika, personen er blevet drukket med? I første omgang betyder det ikke så meget, hvad det er, de har fået deres drink. Fordi vi skal bare passe på personen. Og det kan være, at personen er bevidstløs, og det betyder, at de ikke kan trække vejret godt nok. Og så har vi brug for at lægge dem i en respirator og hjælpe dem med at trække vejret. Og så til sidst så vil jeg bare lige høre dig, Dorte, om du har et godt råd til unge, der mistænker, at de eller en af deres venner er blevet droppet. Hvis de er bevidsthedspåvirket, så vil jeg anbefale, at man ringer 112. Og hvis man har lidt mindre alvorlige symptomer, at man ringer til giftlinjen. Og så er vi gode til at vurdere, om man har brug for akut lægehjælp, eller man kan gå hjem med mor, far eller kæresten. Tak for at se med på den her video. Jeg vil til sidst bare lige opfordre til, at hvis du er i byen, så hold øje med din drink. Lad være med at sige ja til noget, hvor du ikke ved, hvad der er i, og så hold øje med dine venner. Du kan for eksempel ringe til giftlinjen, hvis du kan mærke, at der er noget galt. Jeg har også lagt et link til det i beskrivelsen nedenunder, så man kan kigge lidt nærmere på det. Og så vil jeg også sige abonner, hvis du ikke allerede gør det, fordi det hjælper os rigtig meget. Og det tror jeg var det hele, så vi ses næste gang. Hej!